Anja, i dag har du jo fødselsdag, og gaver skal du have. Efter lang tids overvejelser faldt valget ikke på dette. Og det her er heller ikke toppen. Nej, vi lagde hovederne sammen og har fundet det her til dig. Herzlich willkommen in Harzen. Vi kører selv i Skoda og nyder en dejlig schnitzel med et gemyse på færgen. Vi bor på det bedste hotel i den billigste klasse med udsigt til et dejligt kraftværk. Om dagen står den på Stenmuseum og besøg på en sauerkrautfabrik. Om aftenen spiser vi mere schnitzel, og Tyrolerorkestret spiller op til dans. Vi skal se trylleshow og shoppe de kønneste klæder. Vi kunne besøge dette vandland, men der er lukket, så det skal vi ikke. På hjemturen spiser vi dejlig schnitzel på Tysk Autobahn Cafeteria. Skulle der blive tid til det, så kan vi stoppe ind forbi Lübeck. Men det har vi sikkert ikke tid til. Skulle dette ikke falde i god jord, så er det jo godt, at du skal noget helt andet. Hvad siger du til shopping i små butikker? Lækre barer. Besøge parker. Kigge på et gammelt slot. Køre i vild mus. Gå tur på stranden. Sidde på en café. Spille på maskiner. Spise fastfood. Eller spise hos ham her. Valget er helt dit, for det er her du skal hen meget snart. Vi skal besøge den sydengelske kyst. Vi bor på pensionat med morgenmad i Brighton med kort afstand til havet, og alt er muligt. Du bestemmer. Vi tager afsted en tidlig torsdag morgen, og bare rolig, Peter har givet dig fri, og du kommer hjem igen lørdag. Thor og Yoda plus Musi og Møffe, ja, dem tager Tina sig af. Dette er også aftalt. Så det eneste du skal er at have dit pas i hånden og kufferten klar. Så stort tillykke med dagen fra Kim, Lone, Tina, Jakob, Nadja, Peter, Mina, Inge, Jens, Mathias, Birte og Jesper.